Og mens han sad i sin gynge, kunne han høre sin far og mor gå rundt i huset og synge. We have a good school, oh yeah, uden at være bundet fra 8 til 16. We have a good school, oh yeah, det var os bære af og gejsten. Og nu voksede op og kæmpede bra for vores skole. Men regeringen havde en skummel plan med vor hulebole. Den var regnet ud af mørke mænd, der fik bonus. Og blev sat i værk uden hensyntagen til lille Peter og Sofus. Som et wake-up call spredtes planen til folket. Og anden påskedag på en tidlig morgen blev lærerne dolket. De var lukket ud og måtte stå der i kulden. Mens der en ko i døren og en turini famlede i lammeulden. Og henne i skolen stod der en mand med runde briller på. Han kæmpede skolens kamp så langt som han kunne nå. Et teknokrati, uha, det er et liv uden forberedelse. Et teknokrati, uha, økonomital, men ingen følelse. Hverken gods eller guld Eller regnedreng, er lige med skole og læring. Forberedelsestiden kan ikke tåle stor beskæring. Danmark stod for skud, og folket fyldtes med løgne. Og de mørke mænd fik slukket gnisten i børneøjne. Nu står vi alle og stirrer ned i folkeskolens krav. De sparede penge